velkommen til den her video. Ja, det her er en ny kanal, og jeg vil prøve at stoppe alt på YouTube. Det kan godt være, at jeg stinker til alle mulige spil, og kvaliteten og lyden ikke er så god, men det må jeg nu leve med, hvis jeg overhovedet gider at se mine videoer. Så... Og jeg kommer til at spille mange spil, som for eksempel Rocket League, Minecraft, LoL'on, Counter-Strike, Easy, hvis I kender det. Eller H1Z1, ja. Men ellers, det var det for den her video. Og håber I kommer til at subscribe til min kanal. Og så må jeg også gerne gå ind og subscribe til min ven Kyrims, Kyrim apostrof Z. Han er meget god, og han vil starte på YouTube her omkring nu, så held og lykke. Ha' en god dag.